en masse udgifter. Jamen altså, jeg arbejder som produkt- og salgsspecialist. Så mit job består i at uddanne sælgere med vores forhandlere og distributører i vores produkter og i salg. Jeg tror, min første åbenbaring med rigtig god lyd startede, da jeg faktisk var så heldig at blive ansat som meget ung sælger i HiFi-klubben i Silkeborg. Min chef satte mig ned i en stol og sagde, prøv lige at lukke øjnene her. Og så spiller jeg et nummer, og så prøv at lægge mærke til, hvordan lyden faktisk bevæger sig rundt om dig og op over dig, selvom det kun er to højtalere. Jeg vidste godt, hvordan altså, ting kunne spille højt, men den der tredimensionalitet med, at man faktisk kunne sætte sig ned i sådan et lydbillede, hvor du faktisk sad lige midten af koncertsalen på en eller anden måde. Altså hvis det lå i optagelsen, og højtalerne var gode nok, og stereoanlægget var godt nok, så kan du lukke øjnene, og så kan du faktisk pinpointe, hvor musikerne står. Altså, der er jo ikke noget bedre end at give folk den der førstehåndsoplevelse, som man selv har haft en gang. Altså, man kan godt se, når det sker for folk, hvor de sådan nærmest sådan, du ved, går tilbage i sædet. Eller den klassiske er jo, at foden begynder at tappe med, uden at man egentlig selv er klar over det, fordi det er fedt. Bare at give folk oplevelsen af, hvordan god lyd kan være, selvom det ikke behøver at være dyrt, men bare et par velkonstruerede højttalere. Det er EPICON 2. Altså den bedste tovejs højttaler, DALI laver. Der er et eller andet ved den højttaler. Uanset hvor du stiller den, uanset hvornår du hører den, så lyder den bare rigtigt. Altså man kan ikke pege fingre af noget, hvor man siger, ah, måske kunne bassen lige være, eller måske den er bare ramt lige røven, som man siger. Så. Jeg vil nok sige, at jeg er inkarneret fan af lyd og musik, og det er min på den måde, at rigtig meget af min fritid går også på at dyrke det her med hi-fi. Jeg elsker det her med, at på et stereoanlæg, der lyder godt, man er derhjemme, selvom det er en hverdagsting, så bare det at åbne Netflix, eller en eller anden title, et eller andet, du bare lige smækker på, så lyder det bare fedt hver gang. Jeg tror bare ikke, folk er klar over, hvor berigende det faktisk er, hvor altså ens underbevidsthed, hvor glad man faktisk bliver af at have god lyd omkring sig.